Kom igen. Op. Prøver den her. Op, op, op. Dra dem her. Thank you.
jeg har det, men jeg skal bagover. Jeg skier for. Hvad er det tilbage? Står det så rigtig tilbage? Hvad fanden er det? Det er der, hvor du har din ben. Åh, sådan der, mand! Jeg kan sgu ikke komme op med halvdelen. Fuck, der er dyrsten! Så se Musse, der sidder indtager den legendariske skinkemad. Måske er der ost i os. Nej, dog ikke. Bare skinke. Hvad er dit ved at indtage derovre? Det var spændende. Ingenting. Jeg tror, det er en kiks. Ja. Og Amalies mad. Jeg har en leverdreng. Det er en leverdreng. Og Rasmus. Jeg har slet ikke noget. Skal du bare sige det ihjel? Ja. Josefine, hun gumler også løs på den halvfrosne leverpostejsmad derovre. Og jeg tror, Natasjas mad ser rigtig, rigtig spændende ud. Er vi ude i spejepølse? Ja. Jamen, jeg er også ude i spejepølse. Ja, men på lyst brød, hva'? Så er den måske ikke helt til frossen. Det er Mads. Mads, hvad har du? Shanghai saftvand. Åh. Shanghai saftvand. Jeg spiser lakrids. Jeg spiser lakrids. Hummus? Ja, ja. Vi har simpelthen en skabsvegetar derovre i Malte. Ja, jeg er smule for vegetar. Det er vist min mad. Min superhelt. Hvad så? Hvad så? Har du noget at sige til dit forsvar? Jeg er ikke faldet endnu. Okay. Hvad siger du, Natasja? Jeg er faldet ned i et træ. Den drejede på en dum måde. Du har sådan en ort nisse, der fotograferer, at vi falder, og det falder ikke. Nej, det er løgn! Ej! Hold da fedt, hvor hårdt vi tager den. Nej. Lars, til venstre for dig. Træet har hår. Det er sgu ikke hår, det er bare sådan noget... Mus. Lige hår. Okay, så klip det lige, John. Så det gør til revnen, Karsten. Åh, det er blot. Det var da helt vildt.
Hold dog op, så negativ er der heller. Det er fordi, hun rigtig har klaret det godt. Hvad er det her? Hvad bruger vi det? Er det fejske eller? We'll be right back.